Næste! Hold kæft, jeg har det fedt, mand. Ved du hvorfor? Jeg har været på vandet. Jeg har været ude i en kano. Jeg har været ude i ro kajak. Så tænker jeg bare, ved du hvad? Nu starter du fandme din egen kano-kajakskole der. Jeg kan sagtens forstå, hvordan du kan blive fascineret af hele den her kropsdyrkelseskultur, vi er inde i lige nu. Ikke? Men lad os nu bare være helt ærlige. Straight level. Ja. Det er jo vanvittigt egoistisk, er der. Der er mange mennesker, du skal tage hensyn til. Ja, skøn arbejdsplads. Du har en skøn kone. I har endelig fået købt den dejlige lejlighed på Østerbro. Ja. Børnene har det godt, alle trives. Ja. Og hvad finder du så på, Jens? Ja. Blodet ruller alligevel, ikke også? Ja, ved du hvad? Det er jeg glad for, at vi lige fik sat på plads. Ja, men det er sgu i orden. Ja, ja. Vi ses. Jeg ses, tak. Det er godt.